og man faktisk kommer så tæt på hinanden. Altså, det er jo ikke sådan så tit, man står og med en anden kvindes batter i hånden. På den måde. Men det tænker man så ikke på i den situation, fordi man rører mig alle mulige steder, og så twist! Ja. Nu er det flot! Kom nu! Og så rører man med jo. Sidste gang, hvor du dumpede ned på mig, hvor du bare lå, kommenterede dengang, så sagde du bare, for helvede, hvor er det ærgerligt! Jeg var der næsten lige. Og du havde bare vist lidt op i hovedet. Og jeg stod bare, og så vidste jeg ikke, hvordan jeg skulle få det. Så var du bare sådan helt stille. Jeg havde den næsten. Med hovedet ned og sagde, for fanden. Men det var slet ikke det der med at... Nej, det tænker man slet ikke på overhovedet. Nej.